eksempel nu. Good dog. Chris har det jo også, det er den sorte hernede, sjov nok, La Chris hedder han. Han har det jo også lidt svært med hunden, specielt hanhunden, og den brune, der går forbi der bagved der, det er også en hanhund. De andre er piger, men han har det også lidt svært med piger. Lad mig sige det på den måde, det har jeg set. Det, der ligger i det her, det er, at nu bliver han jo bombarderet med hunden, kan I se. Og det er jo ikke første dag det her, vel? Vi er ved at være 6-7 dage henne, hvor det er, at han skal lære at blive snuset til. Han skal lære... Se, kan I se der? Der sådan. Det gør ikke noget, det der sker. Han skal lære at blive snuset til. Hun flytter sig, når det er, han siger... Det er jo fordi, at det er, at vi kun er 6-7 dage henne. Så trækker han hen til Bettina, fordi at det er, at han har en rigtig godt forhold sammen med hende, ikke? Fordi det har han også sammen med sin mor. Så han har det her med æggestokke og siger, åh, det er en kvinde, og det er rigtig godt. Men hun passer ikke på ham i det her tilfælde og siger, ja, men er det ikke godt, at jeg kan blive der? Så hun bestyrker ham altså ikke. Så han er nødt til at trække noget andet, et andet kort, end at kan trække hen til Bettina. Og det er rigtig, rigtig vigtigt i det her tilfælde, fordi at nogle hunde, de får ressourceforsvar på deres menneske. Og det har han også. Men I kan se det der lille udfald der. Det er jo fair nok. Og hvad er det lige, jeg gør ved det? Jeg gør ingenting. Så hvad er løsningen? Løsningen er at gøre ingenting. Men han skal jo ikke bare have lov. Så vi har jo trænet og sagt, det skal du ikke gøre, skat. Du skal gøre sådan her i stedet for. Og det han ikke gør, det er, at han tager jo ikke bidet. Og det er jo fint. Men han skal jo løse, at han faktisk... Jeg synes, du trækker han lige over en eller anden duft. Ikke? Han skal løse, at det er, at det faktisk okay at blive snuset til. Fordi hunde er så egoistiske, at måden, at de lærer hinanden at kende på, det er at snuse, kan du se, som han gør nu, den anden bagi. Og nu er han sådan set ligeglad, om hun så også får sit ved at snuse ham bagi. Og I så før, der var det hende, der gik hen, hende den lille broen der. Det er Windy i øvrigt, som I kan se som valp inde i vores VIP-pige. Så de er så egoistiske, at de skulle ligeglade, om den anden den får sit. Bare jeg får mit. Så egoistiske er de. Og sådan ser det altså også på med os. Det er derfor, at når vi siger, at vi skal have vores først, så er det derfor. Det er simpelthen fordi, ellers så får vi det ikke. Hun er en fjollerik, Windy. Og så siger han, nå, hende kan jeg lige lave en hel masse med. Nej, det kan du ikke. Og se, jeg står ikke og holder... Nu fortæller jeg ham, at han ikke skal gøre det med min sindstilstand. Nu skal I bare se. Sådan der. Lige så stille og roligt. Sådan bruger man en sindstilstand. Det er ikke et spørgsmål om at bruge ord eller lyde. Jeg fortæller ham bare iskoldt. Det der. Knips i fingeren. Det der. Det stopper du med. Tak. Det vil jeg ikke have. Når han så skifter tilbage til, at han egentlig er okay igen, så får han en godbid. Altså når han er okay op i hovedet. Og det skal I lige måle, og derfor skal I ikke give godbiden før. Jeg skal ikke sige noget, jeg skal ikke sige dygtig og alt muligt andet. Det er ikke det, det handler om. Så I kunne se, det var altså ikke kun drenge, at han har det med. Han har det også med piger. Og det betyder, at det er, at mor og far skal selvfølgelig fortsætte med alt det, vi gør nu. Altså alt det her, som vi gør. Så det er rigtig vigtigt. Og det er vigtigt, at vi kommer ud i det. Vi løser ingenting ved at holde os væk fra det. Og det er jo det, man øjensynligt gør oftest. Siger, hey, fuck mand, min hund laver udfald mod andre hunde. Nu skal den ikke være sammen med andre hunde. Prøv at høre, det er den største fejl, du kan lave i hele verden. Så får vi ikke socialiseret hunden. Det er jo ikke fordi, at det er, at han skal jo bare lære at lege ordentligt med de andre hunde, og så er det det, ikke? Og så har han jo også det der med, når vi stamper, du ved. Og så går han hen og bliver forskrækket. Og han er jo langt mere nervøs, end han er noget andet. Man kan sige, åh, det er en hund, der laver udfald, den er aggressiv. Nej, det er han ikke. Han er faktisk mere nervøs end aggressiv. Han er jo ikke aggressiv, han gør bare det, en hund kan, når ikke at den har lært andet. Den kalder lige på mine der. Honey, spiller. Ibi. Windy, også dig skal. Bare for, at de kommer hen i fart. Sådan det her. Værsgo, Smilla. Det var ikke Smilla, det var Honey. Nå, Chris. Sådan det her. Smilla. Chris, sådan der. Det her med at stå og arbejde på den her måde, ved at de egentlig bare får en godbid for deres navn. Det er også en god ting, at det er, at de kan være sammen, Chris. Uden at det er helt store, det er stille og roligt. Det er jo ikke træning, hvor vi holder skyklapperne på hans øjne, hvad? Det handler om, at det er, at
Han skal jo kunne se, hvad det er, at de andre er der, for ellers så får han jo aldrig et billede af, at det er okay. Og det er ikke mig hele tiden, altså ham. Det er, ikke, det er også de andre for os. Og sådan er det. Vi er nødt til at dele sol og vind lige med vores børn. Det er vi også med vores hunde. Så det er jo... Ja, kom her, skal. Så det er vigtigt, og det er vigtigt, at han kommer ud og socialiserer med de andre. Og egentlig bare er der. Du kan godt se, at de vælger ham ikke rigtigt sådan, men det gør, at han får plads til at kan vælge dem, når det er, at han, når han er klar ind i sit hoved til det. Og det er det, vi skal. Det er, vi skal huske at give dem pladsen til det. Honey! Skal lige have min hund med her, ikke? Kom, skal den. Smiller! Smiller, kom. Hvordan det er? I sådan set på arbejde. Honey, kom. Sådan der. Så de skal jo være her sammen med ham. Det er vigtigt. Så han får den her oplevelse af, at de andre hunde bare er der. En gang imellem går jeg og giver ham en godbid. Ikke for at gå pænt, men bare for at være her. Så sindstilstanden er, nå, det er jo egentlig meget hyggeligt. Men det er jo det, de skal lære. Han skal lære at få noget brystkasse. Han skal lære at lege med de andre hunde. Det er jo genialt. Det er sjovt. Prøv at høre, to hunde sammen. Det giver jo noget. Godt, Ibi. Det giver jo noget, som hund og menneske bare ikke... Det kan vi ikke gøre sammen. Der er nogle ting, vi ikke kan gøre sammen. Og det er det, to hunde kan, når de leger. Se, udnytter lige igen, at hun går bagom, så går jeg lige hen og snuser hende bag i. Og det er fint, det skal de have lov til. Men hun er ligeglad, Ibi der, den sorte. Fordi det er hun jo så vant til, at det er okay. Hvis jeg siger, det er okay, at en anden hund snuser hende bag i, så er det okay. Så siger hun, nå okay, så er det sådan, det er. Det er fair nok, og så vil... Hun heller ikke nødvendigvis snuse ham bag i, fordi der ved hun godt, at nå, der skal hun lige kigge på mig, er det okay? Ikke? Og det her, den her situation, hun er i nu, siger hun bare, jamen det er jo lige meget, vi går bare og hygger. Ikke? Så det er det. Og nu ser han, at de er rendt derned. De bare er i den anden ende. Kom bare. At de bare er dernede, kan jeg se på en lille legeplads, som der er der. Det synes de er sjovt at komme op på det. Og det er jo sådan, at vi gerne vil have hunden lige så stille og roligt, at de egentlig bare er sammen og hygger sig med det, der nu engang er. Ikke? Det giver altså nogle fantastiske gåture, skulle jeg hilse at sige, når det bare er sådan her. Og det her går ikke så meget op i, at han skal gå snore lige og alt muligt andet, for det ved jeg, han kan. Det er nogle andre processer, han skal have ind nu her. Ikke? Så han bliver nysgerrig på de andre, hvad de går og laver derovre. Ikke? Kan se det? Så derfor følger jeg lige med. Sådan, så trækket ikke kommer, ikke? Sådan der. Det var godt, skat. Det var godt, dreng. Han kigger lige så en gang imellem op til mig, så får han en godbid. Fordi han spørger ligesom, hey, har vi styr på det stadigvæk? Ja, det har vi, skat. Det er fint. Det er, når de bliver lidt utrygge i den her, hvad sker der der, og hvad sker der der, og er der styr på det nu, er det alle vejene, ikke? Og så kigger han, og det er der, vi skal være gode som mennesker til egentlig lige at hjælpe hunden. Jeg siger, ja, jeg har styr på det, skat. Der er helt styr på det. Også når vi ikke har styr på det, så har vi masser af styr på det. I hvert fald det signal, vi skal sende til hunden, ikke? Og I så også det der med udfaldet, da han lavede det mod hende, der løber der. Vi gør ikke det store ud af det. Det er bare, vi har jo trænet de andre ting. Lad være med det med sindstilstanden, som jeg fortalte om. Og så er det bare, nå okay. Vi er nødt til at være i det, for at komme ud af det. Vi er simpelthen nødt til at være i tingene, for at lære det. Der er ikke nogen, der lærer kinesisk ved at blive ude af kineserklasserne. Sådan er det bare. Nu vil jeg gå ned på engen hernede og slutte sammen med jer. Jeg ser, han udnytter lige igen. Og det er det, han skal lære. Det er, nå, det er for cool. Og den lille hvide smiler gjorde ikke noget ved til. Nå, okay, du må godt snuse mig bag i, og så er det det. Og det er den måde, han lærer det på lige så stille og roligt. Så nu vil jeg gå ned, hygge mig på engen sammen med alle fem, og så vil jeg sige god træning til jer andre. Vi ses. Kom, skat.